der er fisk. Jeg har lige haft en app her. Er det lige med en million, ikke? Det var ikke den sidste kasse, jeg har taget i går, fordi jeg havde ikke nogen tid ved at stå op i går. Ja, så ser man ikke en skid. Ah, kom igen. Satans også, mand. Kom igen dog. Oh, der er føre. Helt ind til stangspidsen. Jeg så den ikke engang, mand. Hvor blev det øje? Kæft, en ninjafisk. De har så godt svivlen. Ej, den står lige foran mig. Kom igen! Jeg er ikke så stor. Ah, kom igen! Ah, kom igen! Bundhug. Den har den selv op i nettet. Ej, du er sød. Ej, ikke særlig stor. Thank you.